Gutten spiller langt med sin nye PlayStation 5. Gutterne hygger sig spiller Fortnite, men de skal desværre spise mad nu. Men de vil ikke, så en af drengenes mor og far tage deres PlayStation 5, så de går ud og spiser, fordi de vil have den tilbage. Efter de har spist, så spørger de om de må få den tilbage. Men de siger nej, gå ud og lege. Men de vil ikke, men de går for at lave en plan til at få den tilbage. Så har de fundet på en plan. De kigger ind i vinduet og ser deres PlayStation stå på bordet, og de kigger lejer ind og ser deres forældre sidder i stuen, så sniger de sig ind. Men så kommer forældrene og siger, nu går vi ud og handler ind til aften. Og de siger, det gær de bærer, så forældrene kører ud og handler. Gutterne går ud i køkkenet med PlayStation, er det ikke det, fordi forældrene har taget den med. Så de laver en flaske PlayStation ud af pap, og så forældrene hjem. Og der er PlayStation, forældrene stiller den på bordet, og lidt efter går gutterne ud i køkkenet og tager den rigtige PlayStation og stiller den anden. Og så går de op på værelset, og nu spiller de igen. Gutterne spiller langt med sin nye PlayStation 5.